De ældste elever i folkeskolen skal fremover have fag som håndværk og design på skoleskemaet. Og det er ikke for sjov. Håndværksfagene skal nemlig afsluttes med en prøve. Så lyder et nyt forslag fra regeringen og Dansk Folkeparti. 3, 2, 1. Håndværk og design er et populært fag her på Højvangsskolen i Nordjylland. Der kan vi få lov til at bruge hænderne og være aktiv. Det er også rigtig sjovt, for vi laver meget, meget, meget forskellige ting. I dag slutter de praktiske fag som regel i 6. klasse, og i 8. og 9. klasse er der ingen krav om praksisfaglige fag udover idræt. De praksisfaglige fag har været stort set udrenset af udskolingen. Så det vi gør nu, det er at skabe en langt bedre balance imellem håndværksfagene og de boglige fag. Derfor kommer regeringen og Dansk Folkeparti nu med en række forslag, der skal få flere elever til at få øjnene op for erhvervsskolerne. Vi skal på en eller anden måde genskabe prestigen for det at arbejde både med hovedet og med hånden. Bare køre ned. Håndværk og design skal altså gøres obligatorisk i udskolingen og afsluttes med en prøve. Eleverne skal kunne skrive projektopgaver om det i 9. klasse, og der skal være mulighed for mere erhvervspraktik. Socialdemokratiet glæder sig over forslaget. Vi vil blandt andet gerne have et øget samarbejde med erhvervsskolerne, der skal være forpligtende. Skolelederne er til gengæld skeptiske over for, at politikerne nu igen vil ændre på folkeskolen. Det kommer jo nogle år før, vi egentlig skal hen og evaluere hele folkeskolereformen. Og vi har jo endnu ikke set på effekten af håndværk og design på mellemtrin, som jo er et nyt fag. Er det det hele? Ja. På Højvangsskolen kunne eleverne ellers godt tænke sig at have håndværk og design, lige til de går ud af skolen. Det er dejligt. Fint nok. Ja. Mm. Jeg synes, det er så spændende et fag, og jeg kan nok lidt bedre lide det end dansk, matematik og engelsk. Det blev pænt. Undervisningsministeren indkalder i næste uge parterne i forligskredsen til forhandlinger om det nye forslag.